Velkommen ny egen lejlighed. Det er Løsvej. Jeg har så set første sag døren over sol. Velkommen ny lejlighed til dig. En bare det hele er bare. Det er med mig nu. Det er med mig nu. Nummer to. Kom. Så ja, og så, og vi skal optage, gå rundt og kigge op dagen, og kigge rundt. Og senere, man går udenfor og se flot hus, og se op på, ikke? Det er der viden.
Det var meget, meget flot. Hold kæft, hvad match om bunden og bogbanen. Ho, ho, ho. Kender Krum. Jeg kender ham, Krum. Men skrigen, Krum, du er ikke. Varm sætter. Så det her mit team, det er sidder over først og ser større zon. Hvad fanden laver Sviri? Far, hvad fanden laver? Nu sælger jeg over jorden. Hvad laver vi med at lave? Sælger vi med at lave det? Vil jeg også sige til Pia? Hvad hunden? Ja. Åh, så god morgen. Hej. Du er frisk. Hallo. Og Svend, mand. Ja, ja. Ja, du har ikke kigget på den. Men jeg kom ikke og kigge. Ja, så her. Jeg stod lige og redde mig over. Det var sådan i kistret. Var du frisk? Hvad? Var du frisk? Ja, på en måde. Ja, ja. Du er gammel, det jo, hva'? Ja. Ja, ja. Nu kigger jeg over op med hende. Ja.
Tivoli. Det står op lærer. Det har der i gang besøg. Også i BDK og ser film og forskellige ting. Det er meget store. Og derovre også. Det har også været her. Og skal vi hjem og søge i Lasseren med døve hjemme. Vi skal julebarn nu. Alle. Yeah.
Ja, hvad vil du? Jeg kommer op lige her hen på hjørnet, jo. Åh, oh, ja. Johnny, han er ny mand her på vores side. Begynd.
Jeg smidte den ene af dem. Vi har arbejdet først, begynder jeg. Det må være nummer 28. Hun har overlov, hun har født, hun har bedre end en masse. Ja. Kommer igen. Når samler du op? Ja. Det går rigtig godt. Ja. Er vi klar? Ja. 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 Det er sikkert starteringssalg. Det er godt lukket, ikke? Ja, det tror jeg. Ja. Ja. Vi har sorteret tøjet. Ja. Det burde jeg kommer med det, og så bliver hængt op på vores kunderanlæg. Ja. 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 Så står det herhjemme, og sorterer det ud i forskellige kategorier. Ja. Så normalt har vi flere vogne, men det står ikke, fordi rengøringen kommer. Og skal vi skynde os ud herfra, fordi det er lidt ulækkert. Her står de jo så også med gummihandsker på. Ja, og indimellem har vi masker på. Ja, og specielt fitler. Ja. Det kan jeg da kæmpe mig med det. Ja. Det kommer privat. Alt det private. Det kommer herind og bliver mærket i forskellige farver og forskellige numre, fordi det bliver jo vasket i kategorien i vores store vasker. Og så blander man det hele sammen, ikke? Altså i forskellige kategorier. Men vasker er en stor portion af lampen, hvis det kan lade sig gøre. Og så skal det jo mærkes og nummereres, for ellers kan vi jo ikke finde det, når det kommer ned i mængden. Du siger privat, at det er lige en privat menneske, der bare kan tage ned? Vi har mange forskellige. Vi har institutioner,
Så har vi børnehaver for eksempel. Ja. Vi har den danske bank, vi har det kongelige teater, og vi har herrepolisen. Nå ja. Og kommer med deres tøj. Ja, altså, mange, mange små kunder, som bare har sådan en lille sikker, og der får det bedste. Hvorfor må det? Herovre har vi så pressegangen. Det er vores kikker og vores servietter. Og sådan er det hele det samme med vores rulle. Hvis du får fingrene hen, så er der en bøjle ned, og så stopper hele rullen. Du får kun lige ind over fingrene. Jamen altså, du rammer bare den, så er det stoppet, ikke? Det skal der jo være. Ja, det er klart. Altså, alle sikkerhedsforanstaltninger er overholdt. Men selvfølgelig kan man aldrig, hvis du sætter hånden her op, ikke? Altså 180 grader. Og det samme i rullen, ikke? Så det kan man selvfølgelig, men det er svært at få hænderne. Det er svært at få hænderne op. Se, det er lidt ærgerligt, det ikke kører. Nej, og så er der ikke så risikerer man. Det skal jeg have lov at have fri. Det kommer til at udløbe. Er det nu også? Jo,
nu. Hvornår så kommer du over på vaskeriet og arbejder? Hvornår? Det er også en gammel frase. Den bruger vi fortrinsvis til det kongelige teater. Når vi står og laver det, det er sådan ret spændende. Store strutskørter og kalvekrøser og små. Altså alle deres kostymer og sådan noget. Eller ikke alle, fordi de vasker også og ordner selv noget. Men meget af det fra det kongelige teater, det laver vi her. Også Susie skørter, ja. De er nemlig flot. De er så store, når de bærer. Ja. Her passer vi skjorter. Nå. Den ligger kravet op her i, og så er det gerne. Så kan man passe det ned. Der skal man til at vaske den på tungen. Her er det forstøvet af ryggen. Og her er det ærmet. Her, der bliver alt vores rensetøj. Den her, det er til vores polyesterbomuld, Hitler. Det er en form for tørretrumle, hvor man hænger tingene op på bøjle her. Og så kører vi hele vejen igennem, og bliver varmet op ved hjælp af damp. Og tørret kommer ud her, og bliver lagt op i ovnen. Men det er kun vores polyesterbomuld. Ja, det er vores pause, Jørgen, ja. Nå, ja. Ja, vi snakkede om, at vi mærker tøjet før. Det er sådan nogle mærker. Den her for eksempel, den er brun. Den skal pakkes til på onsdag. Så kan man se nummer farve for hver og en farve. Ja, vi har sådan nogle. Hvor er det? Der er en tavle dernede. Hvor man kan se, at der er nummer på vognen, og så har vi de her mærker også. Fordi når man vasker det sammen, altså, der kan godt være fire forskellige kunder, der får vasket håndklæder. Og så kan man jo ikke se, hvor de hører til, hvis ikke man har mærket det. Og de ligner hinanden. Ja. Det er jo dejligt. Det er jo dejligt. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, vi vasker med masse vasker, og alle steder vasker man med kemikalier. Ja. Men vi er et af de 10 bedste, der skal ind i Danmark. Det er meget fint. Så vi har lov til at prøve det. Det skal man nok. Ja, alle de private kunder, alle de der små kunder. Plus, vi leger ud til vores egne. Ja.
vores... Det vil sige, at vi har en, en overenskomst med institutionsvask, hvor vi har nogle af deres små kunder, som de ikke selv kan have. Altså små kunder i praktik, det kan godt være, at de skal have et par hundrede kilo et par gange om ugen. Men det er så små, små portioner i forhold til, hvad institutionsvask, som er et stort vaskeri, selv sender ud om dagen. Ikke? Så vi har mange af deres små kunder herovre. Og det er kun institutionsvask, der bliver pakket herinde. Nå. Børnehaver, ja. Vuggestuer, ja, ja. Fritidshjem og sådan noget. Det er også et spørgsmål, hvor stor kapacitet vi har, fordi vi kan jo ikke vaske uanede mængder og mængder her. Der er også mange vasker herinde. Det er rigtig mange. Vi har også en ret stor branche, ja, det er det. Af hospitaler og plejehjem, så de skal jo have vasket. Ja. Men, de private kunder, de får ikke vasket. Ja, så meget er det. Men når tingene er pakket, så bliver det lagt på vogne, alt efter hvilken rute de skal køre hen. Og så kommer chaufførerne ind derudfra og henter varerne. Man skiller jo ad i snavs og ren, så man må ikke tage en ren vogn og køre ind igennem, eller en snavsevogn og køre ind igennem vaskeriet. Det rene kommer ud her, og det snavse kommer ind i den anden ende. Og det er derfor, vi er F-mærket, fordi tingene skal være afskilt. Men hvis man står ude og sorterer for eksempel, må man ikke gå ind igennem vaskeriet uden at skifte. Og man må ikke begynde at gå ind og arbejde, hvis man har været i sorteringen, uden at gå i grad først. Sådan er det ikke. Så det bliver skilt meget af, det er spørgsmålet om bakterier, ikke? Ja, det synes jeg, det er fint. Og vi bliver jo tjekket af meteorologisk, nær sagt. Nej, ja. Meteorologisk institut, det var nok ikke det. Teknologisk institut. De tager nogle prøver to gange om året, som vi så skal leve op til. Hvordan gør de det? Jamen, det er vaske på. Først er vasker man, og så kommer der en og tager nogle brænder, sådan nogle strips med, hvor han ligger på tøjet. Luft og, ja, ja, luft og lys og alt det ting, der er to gange. Så det er på støjniveauet. Det bliver også tækket, så vi kan dække det. Er det kun beboere eller handicappede, der arbejder her? Eller er det nej, vi har 10 normerede stillinger. Almindelige stillinger, ja, hvor er de? Og vores henviste stillinger, det er kun de. Men så har de forskellige tillægshandicap, ikke? Ja, ja. Og det kan man sige, Hvornår kommer du ind på vaskeriet og arbejde? Hvornår? Ja,
Jo, bare lige tage ud. Nå, ja, ja. Jeg tror, jeg er lidt dårlig. Ja, så vi
Thank you.
Kan vi høre noget? Ej, godt dag alle sammen! Sig mig din ting, er der slet ikke nogen børn her på pladsen? Jeg sagde godt dag alle sammen! Ah, det er lige før jeg kan høre det nu. Ved I hvor gammel julenissen han er? Ah, 732 år. Så jeg hører ikke så godt. Det ved I godt, ikke? Så I skal råbe højt, ikke? Jeg prøver en gang til. Er I klar? Jeg siger goddag alle sammen. Ja, nu kan man sandelig høre, at der er nogle børn her. Skal vi ikke råbe et trefoldigt leve for det der meget flotte juletræ? Det skal I gå og kigge på i hele december måned. Juletræet, det længe leve, kan I så råbe højt. Hurra! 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 Ved I hvad? Jeg ved ikke, om I kan se nissemor, hun står derovre ved træet. Når man er til juletræ, så skal man danse om træet. Det ved I godt, ikke? Ja! Og I kender alle sammen den her, der hedder højt på træets grønne top. Ja! Ikke? Og så skal I danse rundt om træet, det er I med på, ikke? Ja! Og nissemor, hun står derovre. Så I skal altså over imod træet derovre, så vi kan danse rundt. Se at få det fart på! Hej! Så må jeg hellere lige få billedet med vovhuren der. Det er Batterhøj og julefrokost. Julegas. Den sidste dag. Og hun har holdt op. Og så der. Meget, meget godt. Så store Batterhøj i ro. Rigtig god mad. Dejlig god mad. Først. Undskyld. Hvad sidder der?
Hey, hey! Velbekomme. Bravo, bravo!
Thank you.
finder mig her. Far. Ja, ja.
Nej, om hvem der kunne lave en plakat her til årets juleudstilling. Og der har været mange forslag og mange fine tegninger, og de er udstillet i det, der hedder Café Himmelblå. Der kan man gå over og se alle de, der har indsendt forslag til plakater. Jeg ved, at det har været svært at finde vinderen af plakatkonkurrencen, fordi der har været så mange gode forslag. Der har været en tredje præmie, en anden præmie og en første præmie. Og tredje præmien, det gik til Ingolf Adolfsen, og anden præmien til Martin Nielsen. Skal vi ikke give dem en hånd? Men vi har, ligesom ved olympiske lege og andet, så har vi en første præmie. Og første præmien, I kan se plakaten, den hænger her rundt omkring. Der er ikke udstillet på søjlen derinde, og den ser ud som den, som René her viser. Sådan ser den ud. Og vinderen kommer her. Der ligger en tjek med rigtig mange penge på, og den skal du selvfølgelig passe godt på og få godt anbragt, ikke? Det er præmien for det her, og den flotte plakat her. Skal vi ikke udbringe et træ for det leve for Sjerne? Jo! Ja, Sjerne hun længe leve! Hurra! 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 Thank you.
berømt. Hun er blevet både fotograferet og det hele. Så nu kan vi se, hvor det bliver lagt i. Og vi har så også andre berømtheder på scenen. Jeg tror, nogle af jer kender dem. Ja! Gør I det? Ja! Hvem tror I, der det er? Det er Hilda! Det er rigtigt. Vi siger velkommen til Kender Hilda. Hej. Tak skal I have. Det er dejligt at se, at der er så mange mennesker her i dag. Og det er også dejligt for os at komme tilbage her næsten år efter år. Det er lige før, det ikke er jul hos os, før vi har været på Lille Mosegård. Og så har vi jo også en fast musiker med, Kim, som kommer op om et lille øjeblik og er med her. Det er Kim. Det lover du også. Det er godt. Så vi skal have lidt julemusik. Og vi har tænkt os at starte med en sang, der handler om julen, der er så småt på vej. Vasker hjemme så godt vi kan, for julen er på vej. Hej Jørgen! Hej Jørgen! Hvad går Jørgen? Det går fint. Og glæder dig jule. Hej.
Hej! Hej! Hej, det er Oliver. Hej! Hvad fanden spiller man? Ah, hvad sagen er det? Hvad? Ej, jeg får en lavkage. Nå, kom mig. Det er på vejene hus og på vejene derovre. Kom jeg over og op og synes en se. Ha ha ha!
Åh, oh, Ole! Ja, ja. Det kan du bare. Men hvad farve? Thank you.
sammen har I det godt. Det lyder godt. Rigtig hjertelig velkommen. Jeg håber, I får nogle rigtig fornøjelige timer i aften. I ved jo, der kommer Tommy Sebak og spiller. Og I ved, der kommer Slikkertavn og spiller. Og det skal nok blive godt, ikke? Kan I huske, at vi råbte sidste år? Hvem kan? Det er nemlig godt. Og nu kommer borgmesteren fra Gladsaxe Kommune, Ole Andersen, og byder jer velkommen. Værsgo, Ole Andersen. Velkommen til alle Suka-festens deltagere. Det er sådan, synes jeg, at det nye år er ikke rigtig begyndt, før Suka har holdt sin nytårsfest. Det er en fest, som jeg ved, at alle glæder sig til i månedsvis. Og forberedelserne har jo stået på længe. Både blandt alle jer, som er elever i Suka, men jo også i den store aktive kreds af ledere, undervisere, pædagoger og forældre, som står for alt det praktiske i forbindelse med festen. Alle sejl bliver sat til, for som de siger i Sukas daglige ledelse, det skal jo helst være lidt bedre end bedst for vores elever. Og det bliver det også i år, ved jeg. Nu har vi kunnet glæde os, og vi kan glæde os over de dygtige piger fra Gladsaxe Pigegardens tamburkor. Om lidt bliver der jo endnu mere musik og chance for at udfolde sig på dansegulvet sammen med venner og kammerater, som jeg ved, I ser frem til at møde her ved Sukas nytårsfest i Gladsaxe. Og festen, ja, festen, den er absolut et af årets største at folde sig ud. Og så i aften, ja, der skal I jo feste. De mange, der står bag både undervisningstilbudene og festen i aften, fortjener, synes jeg, en stor, stor tak for deres indsats. En indsats, der kun lader sig gennemføre i kraft af engagement og en god portion idealisme. Jeg tror, at den bedste belønning til alle dem, som står bag arrangementet, det vil være at opleve, at alle jer elever har det godt og morer sig rigtig godt her ved nytårsfesten. Og med disse ord, endnu en gang, rigtig hjertelig velkommen her i Høje Gladsaxe Skoles festsal, og rigtig god fornøjelse. Siger tak til Ole Andersen for det kønne ord. Så kommer Sukas skoleleder, Anne-Marie Hanberg, og siger på ord. Det er jo moren her. Hun skal jo sige noget. Tak til Anne-Marie. Skal vi give en hånd? Og så mens der er fred og ro, vil også give lov til at takke Gladsaxe Pigegarden, fordi de kommer og spillede for os igen for 13 år i træk. Tak for det, vil I komme. Og nu spiller de et nummer. Værsgo.
Nej, det er ikke i år. Ja, det er dog. Nej, jeg har ikke haft tid.